Velkommen til Tevelo, program, hvor vi tester cykellygter, dæk og meget andet gear til din cykel. I dette afsnit tester vi, hvordan du bedst sikrer din cykel mod tyveri. Det her det er en Basta klæklås. Her er en kædelås. Nothing doing. Jeg ser heller ikke ret mange cykler ude i den virkelige verden uden forhjul på, der holder. Vi har bedt vores tidligere cykeltyv, Abdel Hukker, om at forsøge at stjæle en cykel, som er låst på hver af de tre præsenterede måder. De låse folk køber, de er ikke lige så gode til den skal bruges til, nemlig at løse deres cykler fast til ting, som den ikke bliver taget, men de er så dårlige, at det er så nemt. Først tester vi kliklåsen. Jeg vil lige teste først, om man lige kan sparke den åben. Nogle gange, det kan man godt. Ja, jamen, altså, det er jo ikke... Det er jo bekendt, det er ikke så vanskeligt at få dem her op nødvendigvis. Og når den ikke låser cyklen fast til noget, så kan man jo bare tage den med at gå. Det kunne være, at forsikringsselskabet var interesseret i at se sådan en. Nu tester vi kædelåsen. Det er lige først, låsen er dyrere end cyklen. Og bare rykker i cyklen og prøver at udøve noget vold på låsen. Det bliver vi ikke at bruge så lang tid på. Så må vi bruge vores små ben her. Det gider vi. Og det nytter åbenbart ikke. Det, der overrasker mig mest, det er ikke hans evner, men hans mangel på moral. Men det er sådan noget andet. Til sidst ser vi, om man gider stjæle en cykel uden forhjul. Hvad skal man bruge en cykel til, når der kan noget hjul? Det gør det lidt svært for mig, fordi at så skal jeg til at ud og stjæle et nyt hjul, der passer til cyklen. Og det gider jeg sgu ikke, for det er alt for meget arbejde. Man kan gøre sin cykel uattraktiv på utrolig mange måder. Det er en af dem, men det er jo ikke for mig at se noget som helst, der har noget med virkeligheden at gøre, fordi, altså undskyld mig, hvem fanden gider at slæbe rundt på sit forhjul? Så er vi så kommet til min vurdering af, hvordan man bedst passer på sin cykel. Og hvis man ikke er så glad for sin cykel, så skal man nøjes med sådan en her. Jeg ved godt, det ikke er så sikkert. Jeg ved også godt, hvis han vil, så kan han bare smide cyklen op i en varevogn, eller bare låse den op og gå med det. Du skal nok regne med, at din cykel forsvinder, fordi hvis ikke at den bliver sparket op, så bliver den bare løftet, og så bliver den bare taget. Nummer to, som er meget god nok, eller er ok, det er den her lås, det er slangen. Den kunne godt ligne en, der var god, men det er den egentlig ikke. Den vil gerne ligne noget, den ikke er. Den er ret solid, og man kan låse den fast til en stolpe for eksempel, så man kan ikke bare smutte med cyklen. Hvis man vil undgå helt at få sin cykel taget, så er det med at tage stærk hjul med på arbejde, fordi at det er for meget arbejde, og det gider 20. Jamen, så kan man stadig stjæle resten af cyklen, så kan man sige, hvad skal man med den? Undskyld, meget tåbelig måde at kalde det at låse sin cykel og fjerne forhjulet, for det broderer man da besværligt. En lille smule mere arbejde, men så har man altid sin cykel. Det er meget rart.